Lille trin. Yes. Sådan der. Fantastisk. Skal jeg slet ikke dukke mig? Så, nej, det behøver vi ikke. Nu kan vi godt holde op her. Det er altså meget ubehageligt, det her. Ad. Kom Så, kom. Så kan du godt rejse dig. Og så bare bestille. Der var engang en Thomas, og han var smadret sød. Og han kunne spille bold og være glad og score damer. Nu er han gift og render rundt og laver sjov. Thomas, skide, jeg var gift med dig. Du Thomas, verdens bedste trold for mig. Så skal du være farmand, og det er lige dig. For du skal spille bold og skifte blæer med barnet, så sådan bum, for så sjovt at være far. Thomas, skide, jeg var gift med dig. Du Thomas, verdens bedste trold for mig. Thomas, skide, jeg var gift med dig. Du Thomas, verdens bedste trold for mig. Og på vegne af hele elevholdet vil jeg gerne have lov at sige de berømte ord. Kære Thomas, du er blevet gift. Tillykke med titlen. Det har været en meget stor ære at få lov til at følge din udvikling fra ganske almindelig skoletrol til gravid ægtemand. Og vi glæder os over at sige, at du ligner dig selv. Vi håber, at du og Cecilie får et fænomenalt ægteskab / familieliv. Man må nok erkende, at det bliver svært at undvære dig, når du engang forlader os til fordel. Men man ved, måske har du en dag 100 elever siddende hjemme i din stue til spontan visit. De ved jo, hvor du bor. Ellers er der jo ikke andet for, end at du må kigge ind på det engang. Men Thomas, bliv ved med at være god og from. Vi ønsker dig at sige alt muligt i fremtiden, og du må gerne hilse hende fra os. Nej, snus.